Er du klar til 3F Superliga? Når 3F Superliga fløjtes i gang, er du som medlem en del af fællesskabet. Hent din billet til 3F Superliga-kampene på 3F.dk. Vi ses på lægterne. 3F gør dig stærkere. Ja, det er Thomas fra Danske Spil. Er det Kirsten? Ja, det er det. Kirsten, du har jo et Lotto Plus abonnement. Ja. Og jeg ved ikke, om du har hørt, at der er en heldig Bornholmer, der har vundet 6 millioner kroner. Det har jeg. Det er jo dig, der er den heldige. Det kan jeg så ikke. Jo, det er det. Den er faktisk god nok. Nej, for helvede. Jeg har vundet 6 millioner. Med et Lotto Plus abonnement ringer vi til dig, hvis du vinder. Er det virkelig rigtigt? Spil automatisk med på lottoplus.dk. Find smilet frem. Velkommen til SLR's Happy Hour. Jeg kjenner en bot. Hun heter Anna, Anna heter hun. Og hun kan banna, banna det så hårt. Hun røyer upp i våran kanal. Jeg vil berätta for dig at jeg kjenner en bot. Jeg kjenner en bot. Hun heter Anna, Anna heter hun. Og hun kan banna, banna det så hårt. Hun røyer upp i våran kanal. Jeg vil berätta for dig at jeg kjenner en bot. Som alltid vaktar alla som er her. Og som ser til at vi blir utan besvær. Det finns ingen takeover som lyckas. Kom ihåg att det är jag som känner en bot. En bot som ingen, ingen annan slår. Och hon kan kicka utan att hon får. Hon gör sig av med alla som spammar. Ja, ingen kan slå våran bot. Nick og Jay, Rasmus Seebach, Anne Sanne Lise, Suspekt, Minds of 99, Knax og mange, mange flere. Ringsted Festival 1. til 3. august. Du skal også med. Flere end 400.000 mennesker tager ifølge Sundhedsdatastyrelsen minimum én type antidepressiv medicin, men der er store huller i den nuværende forskning for området. Problemerne er så store, at vi faktisk ikke kan vide, om medicinen virker. Det er konklusionen af en analyse foretaget af en gruppe danske forskere fra det nordiske Cochrane Center, det skriver videnskab.dk. Nogle mennesker får det bedre, mens de tager medicinen, men det er ikke muligt at konkludere, at det skyldes selve medicinen. Tidligere undersøgelser har vist, at der kan være en gavnlig effekt ved at bruge antidepressiv medicin som behandling mod depressionen. Effekten er ifølge forskerne dog så lille, at der er risiko for, at man ikke kan mærke den, hvis man er deprimeret. Og det er altså den nu i forvejen velkendte minimale effekt, som de danske forskere nu sætter spørgsmålstegn ved, om man overhovedet kan stole på. To personer blev søndag set gå oven på et kørende metrotog i København. Metroservice, som står for den daglige drift af togene, kalder det for helt uforståeligt. Med et tog i så stor fart kan det gå galt, man kan jo falde ned og blive ramt, og i værste fald dø. Sådan siger kommunikationschef hos Metroservice Jette Clausen til BT, og forsikrer, at man i Metroservice tager stærkt afstand fra hændelsen. BT er kommet i besiddelse af flere rystende billeder og en video fra episoden. Det er uvist, hvor hurtigt det førerløse tog kørte under episoden, men et metrotogs gennemsnitsfart gennem byen ligger på 40 km i timen. Vestjyllands brandvæsen måtte her til morgen ved 8.15-tiden køre til Østerled i Holbæk, hvor meldingen lød på en brand i en dobbeltgarage. Det viste sig, at garagen lå for sig selv, så der var ingen fare for, at ilden ville brede sig til beboelsen. Selve garagen slap også forholdsvis uskadt fra branden. Der var ingen biler i garagen, men haveredskaber og lignende udbrændte. Det bliver tørt og først mest skyde, men i eftermiddag så vil det klare op med lidt eller nogen sol. Temperaturen 17-22 grader, og vinden den bliver lidt til frisk. Super lækre og kæmpe store flødesoftice. Ismutters Isbar, Algade 18 i Vordingborg. Crazy, we're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like 10. Yeah, don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away, that's it. When you say you love me, that made me crazy. Here we go again. Ooh, ooh.
and a half. Radio SLR med Frederik Hjerrild. Hej med dig, og velkommen her til en mandag på SLR. En mandag formiddag og også middag, som jeg kommer til at stå for. Jeg hedder Frederik Hjerrild, og du skal få en masse musik til din arbejdsdag, eller måske bare din sommerferie, som allerede er godt i gang. Og som du nok kan høre, når jeg sidder her bag mikrofonen, så betyder det, at jeg desværre ikke har sommerferie. Men hey, når jeg ikke har sommerferie, så kan jeg ikke finde noget bedre, end at skulle sidde her og spille en masse musik for dig og guide dig godt igennem alt sammen. Så jeg håber, at du er klar til at få et soundtrack til din mandag, som på nogle måder måske godt bare kan være lidt hård. Om ja, du sover på arbejde, eller om du har sommerferie, så er det altid lige det der med at få kickstartet en ny uge. Det kan altså godt være en smule hårdt, men det vil jeg altså prøve at hjælpe dig med her de næste par timer. Og lige nu, der kan vi kickstarte den sammen med et nyt ung dansk talent, som jeg forstår allerede nu godt kan sige, du kommer til at se meget mere til ham her i fremtiden. Han hedder Niklas Sahl, og det her, det er Planets. Velkommen til. On a train, out of town, driving over swinging bridges, rotten boards are giving in. Here I go, like an astronaut, leaving for a new adventure, and all the stars are in my reach. You told me about your place, where dreams grow in your flower bed.